Bølle. Hvad sagde til det godt? Du gider med mig hive hårdt fast. Nej, ikke brillerne. Nej. Åh, det var spændende det der, hva'? Nu går han bare direkte efter brillerne her. Ikke håret heller. Hej. Hej så. Hvad er det bare han laver? Hvad fanden skal det? Tittibø. Lad du tittibø?